det, og det er presset fra FCK. Og glimrer der skud der. Et kanonskud af Ulbjerg. Første halvleg kører på overtid, og så er scoringen Michael Manniche. Michael Manniche, 51 kamp for FC København. Position op foran. Jeg husker det mest som, kom vi ud fra træerne, og vi havde haft rimelig stor succes de sidste par tre år af træernes levetid, så det kom jo lidt som et chok for os, at hvad skal man sige, kassen var sluppet lidt op derude. Lige i starten var det var sgu lidt mærkeligt at skulle ud på KB's anlæg og klæde om det, og man altid klædt om på Lyngbyvejen og træne derude. Så det var da lidt mærkeligt, at vi kom sådan et par 20 spillere og bare blev puttet ind på KB's anlæg, fik en anden slags trøje på og så ud af træne, men stadigvæk nøjagtigt den samme spilletrup og trænerstab var den samme. Så det var da lidt mærkeligt, men hvad gik der et par måneder, så var det på plads igen, og vi kom herind og skulle spille ind i parken, og vi var vant til Gentofte Stadion i hvert fald til sidst. Så det var en meget stor omvæltning, men det var til det bedre, vil jeg sige. Hold kæft, hvor man løber, mand, siger Michael Manniche. Der er altså kun spillet 19 minutter. Det var jo ligesom i din karrieres efterår, kan man godt sige, da FC København blev dannet. Hvordan vil du beskrive din tid i klubben? Den har da været fantastisk, det vil jeg sige. Altså, det var jo 2 år, kan man sige, og det var da en rigtig god måde at slutte af på, ved at være med til at være en del af et hold, der vinder det første mesterskab for FC København. Det er måske også noget, man vil tænke på om 20-30 år, eller om mine børn vil tænke på det om 50 år. Der har min far engang spillet, ikke? Eller en er den ikke ældre klub. Og det synes jeg er meget sjovt. Det er sgu en fornøjelse og sådan også en vis form for stolthed, at når man kommer herind, der er sgu altid nogle eget mande, ding, derude, ikke? Det synes jeg er meget, det er meget bekvemt at være her, det kan jeg godt lide. Brian Friis har masser af tid til at se bolden, han kan ikke holde den. Næstved knæler, Manniche jubler, der er spillet 5 minutter, 1-0 til FC København. Det er Manniche helt fri. Her på stolten. Og den er ved indover, siger Sildevogteren og Finn Lambæk står også godt placeret. 51 kampe, 7 mål. Ja, det er flot, ikke? Det har været efteråret. Ja, det var hold kæft, det var det, man scorede på 6 kampe i gamle dage. Nej. Jamen, sådan er det. Det er fint altså, ser jeg tilbage på, hvad skal man sige, den lange bane og siger, at jeg startede spille min første divisionskamp i 1977 og spiller den sidste i 96, så er det sgu okay. Og Michael Manniche afgør det hele 3-1 til FC København, og det var matchvinder Palle Petersen meget glad for. Det var vel, da vi vinder det mesterskabet efter første sæson der, så det er det jo. Det er altid fantastisk at vinde dansk mesterskab. Man kan sige, udbyttet af det, det er ikke det samme som i dag, hvor der er direkte kvalifikation til Champions League, hvis vi er heldige, eller nu om dagen i hvert fald, ikke? Men dengang, der var det jo så ud at spille Europa Cup-kampe, vind eller forsvind hele vejen igennem. Men det danske mesterskab, det er da helt klart det største, jeg har været med til i FCK's tid. Jeg tror, vi kommer bagud, og så udligner vi, og så kommer de foran igen, og så tror jeg, en af tvillingerne scorer til 2-1, og så har jeg en mega chance til 3-2, eller til 2-2 scorer, og så har jeg en mega chance til 3-2. Det har været en meget, meget god fodboldkamp. Intens, spændende, masser af livtag. Og her er det Michael Johansen, den ene skiftet. Han har Michael Manniche med til højre. Kanon! Nej, Manniche. Sådan en må man ikke regne. Din store afbrænder til slut. Ja, sådan er det jo. Altså, hvor der handles, der spilles. Hvis du skal dernede hver gang Mark Riber er frem og Dirk Jørgensbak, hvad de har en del af i anden halv indkast, så bliver du også mindre effektiv op i den ende. Ikke? Det er sådan, at det hænger sammen det hele. Og så tror jeg nok, at Tvild og Tvald laver lidt hokus pokus, og vi scorer 14 minutter før tid. Og så er det jo en fornøjelse. Og det var så første gang, vi kunne tage mesterskabet ude på Vestegnen. Men det er jo sket nogle gange siden, og det er jo en fornøjelse. Hvordan føles det? Det er da pragtfuldt. Men lige nu, så vil jeg gerne ind og have en pilsner, hvis du gider lade mig gå. Tillykke. Tak skal du have. Dem, man husker fra den kamp, det er jo selvfølgelig Martin og Michael Johansen, der scorer det afgørende mål, der giver guldet. Hvordan var det at spille sammen med dem? Ej, det kunne godt være lidt frustrerende. De havde kun øjne for hinanden. De så jo ikke andre end dem selv. Pisse irriterende. Men sådan er det. Holdet havde spillet sammen i en 4-5, med enkelte udskiftninger, 4-5 år.
stort set stammen og kernen i holdet havde arbejdet sammen i 4 år, og det var så resultatet med en sølvmedalje sidste år, træerne eksisterede, en guldmedalje første år, og altså året efter, hvor FCK blev dannet, og en sølv igen. Det er sådan en 3-årig periode, hvor vi vinder sølv, guld, sølv. Så det var et klassemandskab, og det var ikke noget, man lige laver på 14 dage. En markant kamp, hvor vi taber 6-0 til Milan herinde i den første Europacup-opgør i mesterholdenes. Det var ikke særlig sjovt, men det var et stort hold, der kom til. Og det, der var sjovt dengang, det havde ikke sket i dag, det der statsgaranti for. Der var 40.000, eller hvad der nu kunne være, et par 40 dengang, med den gamle tribune her. Der var der 70%, der holdt med Milan. Den havde altså ikke gået i dag. Uanset hvem der kommer her, så bliver de høvlet ud, verbalt i hvert fald, af vores fans. Men dengang, så var det var en fantastisk. Milan kommer på besøg, hvem spiller den mod FC København? Det er fint, det er sgu lige meget. Vi går ind og ser den, ikke? Det var det, synes jeg. Der er altså sket en væsentlig ændring der. Hvad husker du fra den kamp? At vi taber 6-0, og der gik ikke mere end 2 minutter, så tror jeg, Papang fandt ned, og Laudrup scorede vist også. Altså, det var et stjernehold, simpelthen. Stjernehold, den der flade firebak, de havde med ja, nu kan jeg ikke huske det, men en legendarisk firebakkæde, der jeg tror også, de repræsenterede det italienske landshold samtlige 4. Costa Curta, Maldini, ja, og alt ja, dem der. Lige nøjagtigt. Og så fik Bytte, jeg skulle Maldini til hans trøje. Det var god, ikke? Det husker jeg, det var fint. Jeg har en datter, som fik type 1 diabetes, da hun var 4 år. Så har jeg været med til at starte en fond, hvor vi prøver at skabe opmærksomhed og sætte fokus på diabetes-sagen, som koster det danske samfund omkring 76 millioner kroner om dagen at holde diabetikere kørende. Hvis vi kunne skabe bedre behandlingsmetoder, således at man havde et blodsukkerniveau, der var mere lige og mere, hvad skal man sige, det rette niveau, så ville der ikke ske de her komplikationer, og staten ville spare en masse penge. Så det er det, vi arbejder for. Præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.